Og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle. Og i dag skal vi spille noget Sims. Vi er i gang med vores Disney Princess Legacy Challenge. Og Tiana her er så meget i fødsel nu. Hun har fået vejr. Og hun er bare super klar, når vi løber forvildet rundt efter os. Og har lidt svært ved at forstå, hvad der sker. Så ja, det er det, der sker lige nu. Er Navin herinde? Navin, kom herhen. Du skal ikke spille computer nu. Godt. Så er det nu. En lille baby er på vej. Og jeg ved ikke, om det er en dreng eller en pige, eller hvad det er. Men jeg tænker, vi... jeg har faktisk ikke læst reglerne for den her generation. Men det kan vi da gøre sammen. Generation Aurora. Jeg har kendt dig længe. Vi mødtes i en drøm. Takket være din mors hårde arbejde, har du alt, hvad du har altid har ønsket dig, bortset fra kærlighed. Åh, hun skal... Det er en dreng! Okay, hun skal have egenskaben doven. Hun må kun have tre eller færre venner. Skal møde en fremmed mand om natten, når forældrene sover. Og skal prøve at stikke af. Skal have præcis to børn. Okay. Men Tiana har ikke en, hvor mange børn hun må have. Så hun har fået en dreng. Eller de har fået en dreng jo. Okay. Og nu er alle navn forsvundet for mig. Så jeg skal lige have fundet mit dokument. Altså det eneste navn jeg har for mig lige nu, det er Jafar. Og det ved jeg ikke hvorfor jeg ikke synes det skal være. Skal vi have en Jafar? Disney Challenge. Vi skal lige have rykket den herover. Okay. Godt. Jeg har Stitch. Remy. Den kunne faktisk være god. Jeg tænkte også, det kunne være sjovt, hvis man havde Maleficent. Hun hedder Malavia på dansk. Som søster. Det kunne være ret sjovt. men det må vi jo se, om vi får en søster mere. Men jeg tænker, vi skal have Remy. Remy elsker at lave mad. Og så tænker jeg også, at Remy han... Remy er jo rotten for Ratatouille, hvis du lige blev i tvivl. Fordi at jeg tænker, at han er jo madelsker, og så kan han tage over for restauranten, og så skal... hvad hedder det? Aurora, ikke det. Hun skal noget andet. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad hun skal, men det må vi lige finde ud af. Men det er Remy. Vi har fået en lille dreng. Nå. Tiana er enig. Nå. Godt. Jeg gemmer lige, at vi har fået en Remy. Sådan der. Fedt. Fedt. Hvorfor er du ikke herinde? Nå. Nå, okay. Nu er Tiana altså klar til at gå hjem. Så vi ses derhjemme. Vi er kommet hjem. Jeg har lavet lidt om herhjemme i huset. Det der tror jeg faktisk, vi gjorde sammen. Men vi har fået lidt solceller på, så vi kan spare lidt penge. Jeg har fået lavet sådan en pavillon-ting. Jeg synes, det er blevet super hyggeligt med lidt planter, og have der plads til hendes yoga og meditation, som hun jo faktisk har gjort lidt i. Har lavet lidt et hyggeligt område ved skraldespanden. hyggeligt. Lavet et område ved skraldespanden, hvor man kan have bål. Jeg har sat en lappe herover. Spabadet, eller hvad vi kalder det. Er det ikke et spabad? Jeg har ikke et spabad. Det er ikke sådan noget, jeg bruger. Den har jeg flyttet ind her. Så er det jo forår, tidlig forår, så planterne er ikke så pæne, som da jeg satte dem. Jeg satte dem ind i bygge, ikke i denne her byg, men byg for huset. Så kan man nemlig gøre det, hvor det alt er fuldblomstret. Så ja, det ser hyggeligt ud, når der er fuld flor. Her havde vi sat et skakbord. Men der er jo ingen stole. Det er smart.
Så har jeg lavet sådan en lille pavillon her. Man kan sidde under og kan spise, man kan sidde og hygge. Lidt legetøj herude. Jeg har gjort cykel klar, så vi kan lære børnene at cykle. Og så skal vi jo på et tidspunkt have bygget et træhus. Jeg tænker godt, at Navin kunne begynde lige så stille. Her har jeg også lavet lidt om på kontorerne. Det her, det er blevet delekontor, men jeg synes, at det bord, han havde her, det var sådan... Det var lidt for meget, ikke så meget Navin, fordi Navin er jo mere sådan lidt musisk, og... Så derfor har jeg sat klaveret herind og guitar, fordi han kan jo godt lide at spille klaver, så det er en af de nye... Eller det nye klaver. Så havde de jo løbebånd i der... Eller det har de jo så stadigvæk i deres restaurant. Så jeg har sat et løbebånd ind, hvor der er man kan høre musik imens, og man kan se lidt fjernsyn, hvis man har lyst til det. Jeg har opgraderet badværelset her. Tænkt, at det nok bliver børnenes badværelse. Så den er sådan lidt børnet. Ja. Jeps. Og så går vi ned her i stuen. Her kan man tydeligt se, at der har været fest. Vi mangler jo ikke penge, så derfor har jeg ikke... hvad hedder det? Åh, for søren. Den kan vi ikke gøre så meget ved. Vi mangler ikke penge. Og jeg har også overvejet at fjerne nogle af pengene. For jeg synes, det er lige rigeligt nok. Jeg har ikke behov for, at vi har så mange penge. Men det må vi se. Det kan også være, at... Når vi så spiller næste generation, at så tager hun ikke så mange penge med. Det kan også være, at det er det, vi gør. Men køkkenet ser sådan her ud. Der er kommet lidt flere ting. Og ja, sofaen har jeg ændret. Jeg har sat denne her ind. Jeg ved ikke helt, men der er kommet nogle nye rammer i den nye pakke. Og dem vil jeg virkelig, virkelig gerne have. Problemet er bare, at de skal låses op. Jeg tænkte faktisk, det var måske noget, vi kunne gøre nu her. Fordi, når vi scroller helt ned i bunden. Kan vi se? Jeg har lidt op der. Der kan man få låst op ved at gennemføre familiefesten. Så jeg tænker, det er værd, at vi skal holde en familiefest. Nu er Remy kommet til, så det er jo godt, at vi skulle prøve at lave en familiefest. Fordi der kan man tage ens egne billeder og sætte ind i. Og det tænkte jeg kunne være rigtig fint. Her ligger Remy. Her har jeg gjort så meget. Badeværelset har jeg også opgraderet. De har også fået bedre toilet og håndvask og... Ja, så det er det, der er sket. Jeg tænker, at kunne du ikke lave noget mad? Lave gourmetmåltid. Hvad kunne vi tænke os? Vi kunne jo lave en kage eller lammesteg. Det tror jeg. Hun laver lammesteg. Du kan jo lige gå ind og lige hilse på din lille dreng. Snak. Jeg tænkte lige, han skulle på toilettet, men det er jo faktisk Navin, der skal på toilettet. Sådan. Og så tænker jeg, at vi kan planlægge en social begivenhed. Tilføj begivenhed. Okay. Familiefest. For hele familien samlet. Gæstelisten består af både familien og dine nære venner, så du får en enestående chance for at snakke om familien, tage billeder eller nyde et måltid sammen med dine nærmeste. Hvis familiefesten er vellykket, bliver du belønnet med en fotokollage som et minde om begivenheden. Så jeg ved godt, det er hårdt. Man kommer hjem, og så er der bare gæster lige med det samme. Det vil jeg sige, lad være med det. Det er ikke rart. Men det her, det er Sims. Og der er vi ligeglade.
Ilse, Gerda, Mathias med rolle? Nej. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke vælge Charlotte, som er min allerbedste veninde? What? Det giver jo ikke mening. Det er fordi, det er Navin. Godt. Nej, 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 nej. Vi vælger lige Tiana. Tilføj begivenhed. Familiefest. Yes. Værter. Altså, det er træls, man ikke kan vælge begges. Altså, det forstår jeg simpelthen ikke. Charlotte, fordi nu får vi jo ikke Navins familie med, måske. Astrid og Karsten og Gerda, de er virkelig tætte. Ilse og Inge og Karina. De hænger ikke sammen. Erling og Marie. Navin, Iva. Allan. Jeg tror, vi skal tage lidt afstand til Allan, fordi hun har jo faktisk lidt et crush på Allan. Hun er lidt forelsket i Allan, så det tænker jeg, vi lader være med. Hvis nu hun var lidt tættere på hendes familie, så kunne det jo være, at man skulle invitere dem. Ej, jeg er også bare sådan lidt, jeg vil... Åh, prøv at tænke, hvis de dør, og hun ikke kender dem godt nok. Ej, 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 det går ikke. Ej, hvor er Naya Disney rigtig fin. Maria Disney, ej. Ej, hvor er der bare mange Disney'er. Hold nu op, er vi... Hold op. Er vi familie med alle dem? Det giver ingen mening. Ej, kommer, bliver der ikke for mange nu? Åh. Er det for mange? Hvad siger I? Der er næstret mere. Skal vi lade være med at tage Erling med? Ej, Ane. Oh, stakkes Ane. Gaston. Ej, vi må ikke glemme Gaston. Gaston er vores bror. Åh, for søren. Jeg ved, om han stadig er teenager. Jeg har lyst til at sige, at alle mostrene ikke skal med. Og heller ikke dig, onkel Peter. Ej, jeg tror altså også, vi skal vælge nogle venner fra. Gerda, så gode venner vi heller ikke. Karsten, og din er bare helt fuld. Ilse og Inge, der er ikke noget kompatibilitet med dig, så dig fjerner jeg. Charlotte, du er der stadig. Godt. Altså, Charlotte er vigtigst. Navin er en familie. Godt, okay. 3, 2, 1, nu. Godt. Vi skal ikke have nogen mixolog, og vi skal være lige her. Klokken. Kan hun ikke nå at lave mad til klokken 15? Jo, det tænker jeg godt, hun kan. Godt. Familiefest klokken 15. Så er det bare i gang med at lave noget mad. Så vi er klar til vores gæster. Hvad for noget musik har vi her? Lyt til børneradio, det er fint. Hov, forresten så havde jeg egentlig tænkt, at Namin skal have denne her, så han også kan tage nogle fine billeder. Godt, så skal vi her bare have gjort klar. Ja, familiefest starter snart. Jamen, vi er så klar. Så klar, siger jeg. Okay. Det måtte godt have været før. Men det var fordi, jeg gerne ville have, at de blev færdige med at lave mad. Jeg føler mig klar nu. Sådan. Åh, hvor fantastisk. Han er faktisk ved at være en lille smule træt. Skal du lige tage en diskolur? Og du er snart færdig med maden. Tænker, at når du er færdig med maden, så kan du godt lide. Snakke lidt med Remy. Niveau 7. Fantastisk. Hvorfor skal den her hen og stå? Vi smider den lige i køleskabet, du. Nå. Hej, Remy. Du er så fin. Altså, der er altså bare noget Evie Delgato med de øjne der. Man kan godt se, de er familie. Åh! Oh.
Familiefest skal til at starte. Er du klar til at starte? Ja, men lad os komme i gang. Tag billeder. Super. Kan vi... Nå, vi skal være tryk stadigvæk på... Vuggen. Vi skal frem til Astrid. Navin. Så er vi klar. Tal om familien. Sig tak for at være kommet. Kom, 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 kom. Tal om familiens betydning. Ikke fordi du plejer at have så meget. Nej. Hvad? Stop. Hvad er det for noget tøj, du har taget på, når der er vi fra gæster? Helt ærligt. Den der. Den kan du godt have på. Den er så fin. Og Diana, du skal vise frem til Gaston. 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 Kom og se din lille nevø. Åh, er der ikke plads nok? Vis frem til Gaston. Åh, okay, det kan vi ikke. Fint nok. Jeg tænker, vi mangler at tage billeder med Astrid. Nå, hej hej. Jeg tænker, du klarer det der med billeder. Kan du ikke komme herind og snakke med din et eller andet fætter noget? Hvem er det, sit hoved, der er der? Okay, så. Nej. Hvem er det sit hoved, der er i vejen? Er det Charlottes hoved? Det tror jeg altså, der. Charlotte, dit hoved. Okay. Kan vi zoome ind sådan her? Nej, hvor er de irriterende. Det der med at tage billeder, ikke også? Det er altså bare ikke altid let, det er ikke. Måske han skulle snakke lidt med Gaston. Han kender slet ikke Gaston. Gaston. Tag billeder med Charlotte. Tag foto med Charlotte. Vi skal tage mange billeder. Hold nu op. Du snakker om fremtidige familieplaner. Ja, det er så fantastisk. Ja, se nu der. Altså, Charlotte, hun ved, hvordan man tager billeder. Ja, jeg tænkte, det kunne være sygt, men ikke helt. Yay. Altså, jeg troede, at de kunne tage flere forskellige billeder, men det er meget de samme. Fantastisk. Det var fantastisk, fantastisk. Okay, stop. Tag foto med Astrid. Nej, babyen græder. Sådan. Munter præsentation. Nå, du har lært ham at kende. Super. Det er sjovt, fordi de har også været til bryllup og sådan noget, men... er hun oppe at spille? Mm.
Lad os tage foto med Navin. Nej, hvem er nu, hvem er den gråhårede ting, der står der foran? Nå, denne her kan jeg lide. Der er ikke nogen gråhårede personer eller noget i vejen. Der var den igen. Den gråhårede person. Altså, jeg tager bare små billeder nu, fordi det er ikke familiebilleder. Det er vennebilleder, så der tænker jeg ikke, man behøves at have. Det er Erling, og hej Erling. Tal om familien, det kan vi godt gøre med dig. Snak om fremtidige familieplaner, det vil han spørge om. Det vil han. Hvordan går det? Jeg tænker, hun godt kunne finde på at dele billeder med Astrid. Er det ikke Astrid, hun hedder? Men hvor den er henne? Hvad hører den under? Smalltalk. Del billeder, det er bare det. Hov. Navin? Du kunne også finde på lige at dele nogle billeder med onklen her. Jeg har valgt small talk. Del billeder. Godt, og vi har næsten talt om familien. Oh nej. Babyen er ked af det. Vuk og snak og ikke hør en barnepige. Giv mad. Giv bryst. Godt. Navin, nu skal du til at være færdig. Jeg har brug for, at du kalder til mad her. Kan han ikke det? Stop. Og vi har fået guld nu. Ny familiedynamik. Spøgefugle. Vittighederne står i kø. Astrid træner for konstant grineflip sammen. Nå, det er altid en fest, når de to er i samme lokal. Familiemedlemmer med familiedynamik. Spøgefugle vælger ofte at udføre sjove interaktioner eller ballade med hinanden. Vil du være... Ja, lad dem bare være spøgefugle. Altså, hvorfor er det, vi ikke kan kalde til måltid? Kald til bords. Skal vi se, om der er noget mere? Nå, hvor fint. Familiebilleder. Jeg havde faktisk... Jeg havde egentlig givet ham lyst. Hvad hedder det? Øjenbryn. For ligesom at skifte hans hårfarve. Men jeg har lidt for... Jeg ved ikke. Jeg har ikke så meget lyst til at gøre det alligevel. Skifte hans hårfarve. Jeg synes, det er fint, det han har. Kan du... Ja, her kan du kalde til måltid. Er der... Nej, der er der 8. Det forstår jeg ikke. Hov. Hvor bliver din mor af? Kys Remy på panden. Okay, hun er på vej nu. Sådan, det var godt. Fjern fordærvet mad. Har du hilst på... Det har du. Hvad med Charlotte? Jeg tænker faktisk godt, du kan lære hendes bedste veninde at kende. Diskutere interesser. Ej, hvor kunne det være sjovt,
hvis det var, at Gaston og Charlotte fandt sammen. Ej, så blev de ved med at være i familie. Det kunne være så fint. Ej, det tror jeg altså. Det skal vi da. Det kan godt være, at når vi lige slutter af her, at jeg lige... Det kan godt være, at når vi slutter af her, at jeg lige spiller en lille smule som Gaston. Han bor jo ved siden af Charlotte, hvis de bor samme sted. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Prøv lige at se her. Det ser spændende ud. Det har jeg ikke set før. Nu tager det lidt for lang tid. Men jeg tænker også, at vi skal til at slutte af, lige så snart vi har fået de der rammer. Og jeg tænker, at vi har jo allerede guld, så vi kan jo egentlig bare stoppe. Og så få sendt alle de simmer hjem. Og så kan familien lige få lidt ro på. Det tænker jeg faktisk, at vi gør. Jeg tænker også, at det er også nu her, at Tiana måske har ro og plads til at kunne... Hvad hedder det? Jeg kan ikke snakke, du. Nu kommer jeg til at koncentrere mig om noget andet. Det er fordi, vi ikke er inde i byg. Prøv at se håndaftrykkene. Hvad var det, jeg snakkede om? For søren, altså. Jeg tænker, vi skal til at runde af. Jeg vil bare gerne lige se, om vi kan få de guld her, så vi kan få det afsluttet. Så kan der være, det holder op med at hakke. Så jeg tror bare, vi siger farvel. Og jeg tænker også, at Tiana og Naveen, de kommer lige fra hospitalet af. De har altså også brug for lige at kunne slappe lidt af. Tiana, hun er også sulten. Bliv kaldt til måltid. Nej, du tager bare bagefter. Hvor meget mad er der her? 5. Naveen, jeg tænker... Og du snakker selvfølgelig lige med hende. Det er fint, at I lige bliver venner. Tak for det. Og ellers så kan Naveen lige rydde op. Jeg tænker, at vi har allerede lidt fotovæg herover. Så jeg tænker, om vi skal have nogle rammer herover. Skal vi se billeder. Stop. Den var i toppen. Jeg tænker, at her... Okay, ikke lige der. Tænker, jeg godt kunne tænke mig nogle familiebilleder. Men det bedste sted var jo nærmest der. Eller her. Jeg tror, vi tager her. Så gør vi lige sådan her. Sådan der. Og så denne her. Den rykker vi lige ned. Så kan vi have nogle familiebilleder her. Og også nogle herovre. Og man kan vælge rammerne. Super. Jeg vil gerne have de her rammer. Sådan her. Denne her. Måske hvid ville være pænere faktisk. Ja, jeg tror vi vælger hvide rammer. Og herinde. Så sletter vi denne her. Og jeg tænker, at det er måske også denne her. Måske er det faktisk begge to. Så vi lige kan få... jeg vil gerne have hvide. Måske hvis man gør sådan her. Og sådan der. Og... sådan her. Og skifter rammernes farver. Så er der plads til en hel masse billeder af vennerne. Og herover kunne vi også have nogle billeder. Altså jeg tænker, at de kommer til at være tomme nu. Men så fylder vi dem op. Jeg tænker, at... jeg
har ikke lige fået pauset. Herover kunne jeg godt tænke mig nogle billeder af, i hvert fald et billede af Naveen og Tiana. Men de ligger jo alle sammen. Der er jo også... Ej, det har jeg ikke set før. Nej. Jeg tror ikke, jeg har andre med Gaston. Ej. Hvad er det for noget? Okay. Lad os lige gå herind. Her har vi... Åh, Tiana og Charlotte. En med Naveen. Og Tiana. Ej, hvor fint. Dem her på højkant. Det ved jeg ikke, hvordan. Nå. Ej, det er fra... Hvorfor passer de ikke? Det er fra fotoautomaten. Nej, jeg har prøvet at se denne her. Okay, dem skal vi jo også have frem. Skal vi have dem herover? Nej, prøv lige at se. Jeg ved ikke, kan ikke huske, hvem du er, helt ærligt. Så kan jeg ikke huske, hvem du er. En med Tiana alene. Okay, vi skal ind i bygge. Nå, ej, prøv lige at se dem. Ej, og Gaston. Nej, prøv lige at se det her billede. ej, hvor sjovt. Og man kan rotere billederne. Fedt. Jeg tænker, at nu har vi valgt hvid ved de andre, så nu laver vi også hvid her. Det er simpelthen... de burde jo være kommet op på ens kontor. Nå, ej, hvor er de bare fine. Tilføj ramme hvid. Det går vi lige i byg og får styr på. Lad os se her. Der er også denne her. Den er større. Jeg har glemt, at jeg prøvede at tage lidt forskellige størrelser. Sådan der. Ej, den er jo perfekt her. Tilføj ramme hvid. Og så er det fordi, at det her, det er de store. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Så alle dem, som er fine. Nej, det er jo Snehvide og Werner. Ikke Snehvide, Askepot og Werner. Ej. Nå, hvor fint. Den er ikke så god. Hvad med den her? Det var den. Okay. Jamen, vi sælger lige de her 5. Jeps. Så smider vi lige dem her ind igen. Ej, hvor... Nå, det var hendes mor. Ej, vi fik ikke taget billeder af hendes anden mor. Okay. Her har vi nogle vennebilleder. Det er fra i dag. Okay. Drej. Sådan der. Jeg ved ikke, nej, den er man til. Her. Og... Der så hun sur ud. En bøllehat. Ej, den anden er sjovere. Ej, den er alt for mørk. Gaston. Ja, perfekt. Ellers denne her.
Der er alt for mange. Man kunne også godt tage en mere af dem her. Nej. Okay, ej, jeg bruger alt for lang tid på det her. Nå, ej, de er så søde. Det er virkelig nogle gode billeder, og jeg er så glad for, at vi har taget dem. Jeg tror, at det er det for nu, hvad er det her? Nå, det var ham der. Jeg ikke ved, hvem er. Den sælger vi altså. Og så har vi Askepot som lille, som sådan en videre taget. Nej, hvor fint. Okay, vi skal jo ikke glemme ham her. Han har også taget nogen med hans bror. Og de skal selvfølgelig også herind. Der er ikke særlig meget lys på. Men sådan er det. Kan vi vælge det her? Indstil filter. Hvid vignet. Nej. Indstil filter. Uden filter kan vi lige tilføje. Kan man ikke gøre den lysere? Klar. Det er i hvert fald bedre. Kan vi også gøre det ved den her? Klar. Ja, det er noget bedre. Godt, jeg tænker, at det er det for nu. Tiden er også gået. Altså, jeg troede, jeg skulle slutte tidligt. Det gjorde jeg ikke. Vi er klar til at få en masse familiebilleder op på væggen, så jeg vil sige tak for i dag. Det var virkelig fedt, at du ville være med, og nu siger vi farvel til gæsterne. Jeg prøver at finde ud af et eller andet med Gaston og Charlotte. Giv jer det rigtig godt. Hej hej!